bare for at sige det, ikke også? De der klokkeslæt, halløjse, de passer altså ikke. De er sådan en time bagud. Hej alle sammen og velkommen til den her vlog. I dag skal vi så i sommerhus, Freja sommerhus. Så ja, følg med. Hej! Vi er så kommet til sommerhuset, og vi skal så til at gå ud og hoppe på trampolin. Så ja. Nå, men vi ses. Hej hej. Hej, lige nu ikke også, der er vi ved at finde sådan en wheel. It's fake, halløjse ting. Hej alle sammen. Vi er på vej over til færgen, som vi så skal tage til Hals, og der skal vi så spise. Det er egentlig det, vi skal lige nu. Så. Nej, hun er lidt lonely der. Can catch my breath and step away. Think about what to say. Gud, hvor fed. Hvor er det bare smukt. Don't know how to make it clear. I've tried it out all these. Vi er på vej over i Menu lige nu. Hej. Altså lige nu der går vi sådan med en pose, ikke? Og det er sådan derfor det ryster lidt, men mad er kommet, så der skal vi gå over nu. Hej alle sammen, velkommen tilbage. Vi er så kommet hjem fra det der for at spise, og vi var sådan i Menu, hvor vi så købte sådan frugt og sådan noget. Så det skal vi lave her i de næste par dage. Ja, vi ses. Hej, vi går snart i seng, så vi tror ikke, vi kommer til at vlogge mere i dag. Jeg var væk trods alt, det er hun også. Jeg er med at sidde og redigere vloggen. Og den var 1 minut og 35 sekunder. Ja, altså bare indtil videre på mobilen. Ej, vi kan gå ned til fjorden i morgen. Ja. Men undskyld, hvis den her dag den blev meget kort, ikke også, men... No. See you. Ja. Lige nu, da vi lige stod op, eller vi stod op sådan 7:30 eller sådan noget, og så faldt vi i søvn, og så stod vi op, og vi er sådan ved at spise. Hej alle sammen, det er fordi, at jeg er lige alene lige nu, og det er fordi, at Freja hun blev syg, så hun blev også nødt til at tage hjem. Så i morgen kommer min anden veninde, men jeg håber, at det er okay at fortsætte den her vlog selvom, fordi at, ja, det er lidt trist bare at stoppe. Og det er virkelig ærgerligt, men så hun kan ikke gøre noget ved det. Men i morgen der kommer min anden veninde, som sagt. Og i dag der tror jeg bare, at jeg skal sådan slappe af. Måske ned til fjorden med min farmor og farfar, som jeg er heroppe. Jeg håber det er okay, at jeg stadigvæk fortsætter med min anden veninde. Men det er bare lidt trist og sådan noget, ikke også? Men ja, det var egentlig bare det. Lige nu der skal vi så hen til en grill. Vi går ud i bilen, så ja, lige nu der er vi den der grill, der har vi været 2 timer eller sådan noget her. Så der var mig og Freja bare i går at spise på den havkatten, tror jeg den hedder. Og hun er ikke sulten, så det er lidt rigtig at sige om. Er vi så kommet, og jeg har været ved at redigere nu. Det kan I nok ikke kunne se, men jeg har redigeret 2 videoer, og der er virkelig dårligt internet, så jeg kan ikke uploade heroppe. Men jeg har lavet sådan en, jeg har redigeret vores real versus fake, og så har jeg redigeret noget af den her sommerhusvlog. Ja, jeg håber I kan se mig, ikke også? Virkelig dårligt internet, så jeg bliver nødt til først at uploade på mandag eller tirsdag. At hele den her sommerhusvlog, det bliver i en part. Så der er 4 dage, fordi at der er rigtig kort tid dagen, ikke også? Ja, jeg laver ikke så meget andet end at skrive med min nye klasse, fordi vi skal jo sådan splittes igen. Jeg synes, min klasse er faktisk okay god. Men det er bare det. Så ses vi senere. Så ja. Jeg går i seng nu. Jeg skal lige ud på tænder, ikke også? Men jeg går i hvert fald i seng nu. Så ja, vi ses i morgen. Hej. Hej. Jeg stod op for sådan 3 timer siden, og sådan noget. Jeg har bare lagt det i min seng. Og så har jeg lige ryddet lidt op. Og så har jeg spist. Så skal jeg til i bad. Og så bagefter skal jeg redigere. Og så kommer min veninde vist. Nu har jeg været i bad, og det regner. Og min veninde, hun er vist på vej nu. Og det går under min arm.
Vi er sådan en eller anden strandbys. Vi er sådan på vej ned til fjorden nu, ikke også?